Hvad er vands kemiske og fysiske egenskaber? OH-bindingen etableres, når elektronen fra hydrogen danner par med en af elektronerne i oxygen. I vand er der 2 hydrogenatomer, og derfor kan man sige, at der efter dannelsen af vand er i alt 6 elektroner i overskud. 2 af disse sidder så dybt inde i oxygenatomet, at de ikke spiller nogen rolle for vandmolekylet, og der er således kun 4 elektroner i overskud. Man kan forestille sig, at disse 4 elektroner danner 2 elektronpar, der sidder på bagsiden af vandmolekylet. På den ene side af vandmolekylet sidder der således 2 hydrogenatomer, som har afleveret deres negative ladede elektroner til OH-bindingerne. Hydrogenatomerne i vand er således positivt ladet, da der sidder 2 negativt ladede elektroner på den modsatte side af vandmolekylet. Med andre ord, ladningspolariseret den ene side af vandmolekylet er for trinvis negativt ladet, mens den modsatte side er positivt ladet. Når vi bringer flere vandmolekyler sammen, har de negative ende af vandmolekylerne en tendens til gerne at ville binde sig til den positive ende af deres nabovandmolekyler. Derved opstår der altså bindinger mellem vandmolekylerne, og det er dem, vi kalder hydrogenbindinger. En hydrogenbinding er altså med andre ord blot 2 nabomolekyler, der foretrækker en særlig indbyrdes orientering, hvor positivt og negativt ladning er over for hinanden. I forhold til den rigtige kemiske binding mellem oxygen- og hydrogenatomerne er hydrogenbindingen langt svagere, omkring 20 kJ/mol. Når vand er ca. 20 grader, betyder det, at hydrogenbindingerne hele tiden brydes og dannes, og vi har vandet i dets flydende form. Hvor i Sydeuropa er der vandmangel. I de lande, hvor solen skinner hele dagen, og hvor der er varmt, bliver der ofte tørke. Når vandet i floder og vandløb fordamper, og brøndene også tørrer ud, så er det svært at skaffe vand. Klimaforandringer er med til at gøre det værre, fordi tørkeperioderne varer endnu længere nu end tidligere. Hvert år bliver der også mindre vand til rådighed per indbygger i verden. Det er fordi vi bliver flere mennesker på jorden, og fordi nogle steder forurener vores grundvand og vandforsyninger. Det gør vi blandt andet, hvis spildevand fra toiletter og fabrikker eller sprøjtemidler fra landbruget siver ned i grundvandet og i vores brøndboringer. Så for grænsen af Schweiz og Østrig, Frankrig og ned, der er der vandmangel. Der er eksempel Spanien, Portugal, Italien, Grækenland. Hvordan påvirker vandmangel naturen? Planter og træer dør, fordi de har brug for vand, og hvis der ikke er vand i rigtig lang tid, som de kan drikke, så dør de. Liv, der spiser planter, dør, fordi hvis de er nede i laves nede i fødekæden, eller bare planteæder, dør det, hvis planterne også dør. Hvorfor opstår vandmangel? Det kan opstå på grund af den globale opvarmning. Fordi den globale opvarmning opvarmer vandet, så det fordamper mere, så det kommer op i skyerne, og det bliver så der, indtil det begynder, eller det bliver koldt nok til at regne igen. Det kan opstå på grund af, at folk bruger for meget vand. Hvis folk, altså som samfund, bruger meget vand, og det giver vandmangel. Og her er nogle eksempler på, hvor meget, eller hvilke ting det er. Hvis man går i bad for lang tid, hvis der er meget landbrug. Vandets kredsløb. Det starter med, at vand falder fra himlen, fra skyerne, som nedbør, som enten regn eller sne. Det rammer jorden og kommer så ned i et vandløb, havet eller søer, og der bliver det et langt stykke tid, eller det kan ramme jorden og sive ned og blive til grundvand. Fra grundvandet vil vandet meget langsomt sive ud i vandløb eller direkte ud til havet. Fra vandløbene vil det også altid komme ud i havet. Fra den vandoverflade vandet nu er på, vil det fordampe efter et vist stykke tid, alt efter hvor det er og hvilke forhold det under, altså temperatur, klima, dyr osv. Når det er fordampet og kommet op i skyerne, vil det være der til vandet er blevet tungt og stort nok til at falde ned som nedbør igen, og så starter det hele forfra. Hvilken indflydelse har klimaet på kredsløbet? Vand fordamper forskelligt alt efter temperatur, så at klimaet giver en højere temperatur kan gøre, at der fordamper mere vand. Men det er ikke kun fordampning, der er problemet. Klimaet kan gøre, at der kommer for meget vand nogle steder. Det er på grund af, at den globale temperatur stiger, og der visse steder fordamper for meget vand, og det vand kommer så med skyerne og trækker hen og de steder, som vil få større risiko for at få oversvømmelser. Så der er nogle steder på kloden, som vil få øget risiko for at få oversvømmelser, og andre steder, som vil få større risiko for tørke.
Hvordan påvirker vandmanglen samfundet? Når et samfund bliver ramt af vandmangel, går det ud over det på forskellige måder. Regeringen kan blive nødt til at forbyde visse ting, som at tage for lange bade, at drikke mere end et bestemt antal liter vand om dagen, at produktion af diverse ting, der kræver vand, kan blive forbudt. Det er bare nogle af de ting, der kan blive forbudt. Men med vandmangel bliver borgere også nødt til at være kreative. Man bliver måske nødt til at lave mad med så lidt vand som muligt, og mange andre ting kan blive nødvendige. Krisen i Barcelona i 2008 er et godt eksempel på, hvordan vandmanglen kan påvirke samfundet. I 2008 oplevede Barcelona en af de værste tørker, de nogensinde har haft, hvor mesteren bad folk om kun at tage 3 minutters bade, og alle byens springvand blev lukket ned. Det første tankskib ankom til byens havn den 14. maj i 2008. I lasten var der 23 millioner liter godt drikkevand, nok til at forsyne 180.000 mennesker med vand i et døgn. Derefter kom der 7 tankskibe i de følgende uger. Der var ikke fare for, at folk ville dø af tørst, for borgerne kunne altid købe vand i supermarkederne. Men vand til madlavning, hygiejne, opvask og meget andet var der ikke nok af. Men efter noget tid kom regnen igen, og katastrofen var afværget for denne gang. For at en sådan situation ikke skulle opstå igen, har Barcelona nu et af de bedste vandværker til at lave saltvand om til drikkevand. I dette forsøg har vi 2 bager, der hver vejer 90,8 gram. Det ene bager bliver udsat under 750 watt, og det andet 1 watt, eller bare normale forhold. Så skal vi se hver 10. minut, hvor meget temperaturen er steget i hvert bager, for at se, hvordan global opvarmning påvirker vandet. På dette papir kan vi se, hvordan temperaturen starter, og hvordan den forhøjer hver 10. minut. På den første sker der ikke noget, hvorimod den anden stiger drastisk. Og hvert skål vejer 5 gram mindre i enden af forsøget. Hvordan kan man stoppe vandmanglen i Sydeuropa? Man skal stoppe global opvarmning, så man ikke får tørke. Man skal også spare på vandet. Man skal lave flere rensningsanlæg, som laver saltvand om til drikkevand, men de skal være miljøvenlige. Man kan få alle verdens lande til at arbejde sammen om at afskaffe vandmangel. Man kunne stille flere håndpumper op, som er pumper, der er helt ned til grundvandet, og som folk så kan pumpe vand op med. Man kunne også uddele vandrensningstabletter, som man bruger til at rense flodvand eller regnvand, så folk kan drikke det uden at blive syge. Lave love for brug af NPK-gødning, så det grundvand, der er der, ikke bliver forurenet. Lære husholdninger at spare på vandet. Gør det dyrere at rejse til de lande, hvor det er slemt, så man undgår for meget vandspild på grund af turisme.